Ser du Tim Mikkel tit hernede? Ja, ham ser jeg i hvert fald hver dag. Jeg tror også, jeg ser ham flere gange om dagen. Ser du mange stukker junkie hernede? Ja, der kommer flere og flere. Så jeg tror, at det er sukker, det er ved at tage overhånd. Der er mange af dem, der er sådan fordelen, når de kommer ud med hernede. Ja, nogle af dem er lidt oppe at køre, så jeg tror, de har fået temmelig meget cola og slik, inden de kommer hen i aften. Så hvor meget sukker spiser du i løbet af dagen? Du er så lækker. Du er så dejlig. Du er en sukkerbombe. Jeg elsker mig at tage dig nu. Jeg tror, at Maxi er smart for. Jeg tror, at vi stopper det interview her nu. Jeg kan ikke mere nu! At vi har slet ikke styr på Mikkel overhovedet. Whee! Kan I se, hvad jeg mener? Ja. Hvad gør vi nu? Det ved jeg sgu ikke. Mikkel skal have hjælp. Ja, vi skal have fat i psykolog. Hallo? Jeg skal have en tid til Mikkel Lykke. Han har et afhængighedsproblem. Ja, bare send ham ind til mig. Jeg er helt styr på afhængighedsproblemer. Ja, vi ses i morgen. Hej, hej. Afhængighed er et frygteligt samfundsmæssigt problem. Det slavebinder os alle sammen. Mikkel, det er ikke så godt med det der afhængighed. Det skal du stoppe med, Mark. Hvis Mikkel ikke får alt det sukker, som han er vant til, bliver han træt, får hovedpine og bliver meget irritabel. Men Mikkel skal have lidt sukker, da det er et stof, som hjernen bruger. Og derfor skal vi huske fysiologifordøjelsen. Sukker. Thank you.
Så kører vi. Og fjern den lorte kamera nu! Fjern det så! Du må ikke filme mig, Katrine. Hvorfor? Jeg tænker, jeg har min mor allerede fri. Ja, ja. Det er ikke vores film. Og Kasper er net beskilt ud. Nej, min mor. Ja. Ha, godt ikke dog mig. Okay, så sætter vi jer. Hele den her uge, der møder vi 20 minutter. Sådan der. Så. Master Echo, du har Master Rumklang, og så har du tre effekter ud over. Man kan godt køre lidt over noget video, hvis der er noget primært. Jo, men det er, man har et separat spor, så man kan sidde og kigge på videoen. Hvor som... er vi skal lave det. Hej! Ja. Hvor der står, hvem der har redigeret, og alt muligt. Fordi at, vi tænkte, at Mikkel skal sidde i slow motion og spise slik. Det skal foregå i slow motion. Hold kæft, hvor du grim, mand. Du er lige der eller andet mongol, eller sådan noget. Jørne er en mongol. Du er også bare det, Emil. Folder det pænt sammen. Placerer det foran næsen. Og nu bliver det slemt, kære venner. Nej, jeg folder det halvt sammen. Nå. Og så får placeret mig foran næsen igen. Klemmer på det ene næsebord, jeg klemmer på det herovre. Og så puster vi. Ind i 17, take 1. Au, fuck. Nej. Du må ikke lade dig frem. Laver ikke. Du må ikke lade dig frem. Hvis det passede med, at du sådan, man kunne ikke se dig. Kameraet viser, at du har dit hoved her. Du sådan, oh. man kunne kun se det her stykke alder. Ej, jeg gør ikke mere. Nej. Det er ikke godt nok. Hold nu kæft. Hvad er egentlig den? Hvad skal jeg? Sådan må stille os lidt ud. Hvad gør vi nu? Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke så for mig hver gang. Jeg har brug for hjælp, skal du så sige til. Ja, jeg har brug for hjælp. Okay. Nu er jeg. Okay. Hvad gør vi nu? Okay, Sivs, vinder sig, for så er den her, så vi ikke kommer for sent. Du glemmer sig sukker! For helvede! Ja, men det er super. Ja, ja, men... Ja, men vi skal ikke have nogen folk hjem. Skal man bare skrue op for lyden? Nej, det er ikke fint. Work. Vi har det hele. Vi har Netto-scener, vi har Mikkel-scener, vi har... Fyldt med sukker over det hele scener. Ja, og ingen sukker-scener, og vi har det hele. Vi har det hele. Alt. Altså, eller Mikkel har jo fået for meget sukker. Og det, der så sker med Mikkel... og det er det ene... Dag! Hvad sker der med Mikkels krop? Sukker...